Det skal så være voldelig, ikke? Det må I jo ikke, det der. Nej. Det skal I opføre jer bare. Det er afmagt. Bestandigt. Opfører jer ordentligt. Hvad er det for en dårlig stil, det der? Stop nu, det der. Det er unødigt. Hallo, Marker. Han går faktisk. Han går faktisk. Så du behøver ikke at lege sådan der. Har du trukket knæbel? Nej, det er stille og roligt. Hvad siger du? Sid op! Sid op!